Ej, var du dygtig. Ja, var du dygtig. Det var godt. Jamen, så kom da. Jamen, så kom da. Ja, så kom da her. Ja. Se her. Ja. Så. Hej, Rufi. Skal vi spille fodbold? Skal vi spille fodbold? Ja. Ja, det var godt. Ja, det var godt. Ja, goddag. Goddag, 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 goddag. Så, pas på ham. Han angriber. Ja, han angriber. Pas på ham. Ja, det var godt. Ej, hvor er I dygtige. Hvor er I dygtige til ikke at løbe væk. Hvad siger Bob? Ej, hvad er det for noget hosteri?